Wild Republic laver fantastiske naturtro dyr. Og hvem siger, der ikke findes enhjørning? Det gør der måske i dit barns verden. Og vidste du forresten, at enhjørningen blev beskrevet første gang i Grækenland i det 5. århundrede før Kristi fødsel? Så de har været her rigtig længe. Wild Republic går også rigtig meget op i miljø, og blandt andet er fyldet i den her enhjørning lavet af 100% genanvendelige plastflasker. Det er jo fantastisk. Du kan finde indhjørningen på pixisu.dk.